Yeah. Right. Ready? Yes. Ja. Vi går bare, vi er så søde. Kigger lige ud her. Jeg fragger ham. Ja. Jeg fragger ham igen. Han er ikke igen. Død. Hvor er han henne? Han er over hjørnet. Han er død. Han er død. Min arm bløder. Du er frag kill. Lol. Nice. En ned, mand. Vi skal have den der insomnia. Vi skal. Tag en sex, mand. Ja. Skal vi se. Jeg brugte alle mine skud. Jeg ramte bare ingenting. Der er alt for meget rekyl, den her, den har. Der er 0 skud tilbage, Thomas. Nice. Okay, jeg er klar. Jeg synes, det var lidt spildt. Jeg troede bare ikke, jeg havde ramt ham med den. Han skød mig i brystkassen, ja. Og så han bare sådan, oh fucking shit. Da jeg var tæt på ham, så skød jeg ham i benene også, og hvad? Fuck, man. Lad os prøve at se, om vi kan få dem med granater. Hvis de bare pistol, skal vi finde ud af dem? Ja, hvis det var sådan noget pistol shit, så tænker jeg også. Har du key, man? Til factory? Ja. Okay, fint nok. Ellers ville jeg bare åbne til dig nu, hvis det var, jeg døde. Er det din læge? Åh, den er fin. Jeg hører nogle omkring til højre. Ja. Skal vi, vil du gå op her, eller skal jeg gå op, eller skal vi bare begge to gå videre den her vej? Lad os bare gå videre. Jeg sikrer bagud. Så bare er Martin. Jeg har mistet 3 HP. Jeg er en forhold. Det er bare en skaff. Jeg synes ikke, den her er så god. Hvad? Bærs! Højre bag, trægulvet, hørte jeg en. Jeg går lige herud og kigge, okay? Jeg har ikke din ryg lige nu. Skaff her. Skaff noget. Jeg reloader. Jeg har også noget kan vi ikke komme ned, så vi kan sikre os sammen? Jeg er her. Jeg går den her vej. Jeg hører en længere ned ad gangen. Du gør det? Han er død. Fed. Jeg kommer rundt om hjørnet nu. Jeg har problemet med, at jeg skal skyde lidt mere semi-auto. Ja, lige her. Det tog mig faktisk 2 skud med den her og lægge en skat ned. Endnu en armor, den gør altså 102 damage, den her. Mm. Ikke hvad der sker for det. Er du med? Ja. Jeg kommer. Det er det, du vil gøre ved ofte. Det er jo noget sjovt for dig. Skal vi loot dig med? Ved du hvad, hvis du er oppe på looting, så gør vi det, kom. Du tager ham der først, så. Så går jeg op og tager ham bagfra. Ja. Jeg kigger lige ned ad gangen her. Så tager jeg smidt en Carl herovre bag. Jeg havde faktisk en 50 round. Nice. Hvor var du? Victor. Jeg tager lige ham her, ja. Ja. Der er en til ovenpå, og han havde en 74'er. Han er en 106 kilo. Jeg kører noget. Skal vi gå op? Jeg dræbte en deroppe. Ja. Det skal man ikke først, hvis der. Hvis vi kommer over til... Han er død. Det er sjovt, det her. Hov. Nej, der er ikke lige forbi mig. Ej, jeg glemte at tage min større taske her. Jeg har ikke lige ikke plads til noget, men... Nå. Kan du lute ham der? Ja, det er bare sådan, at jeg skal læse, den skal jeg bruge en. Jeg har list en half. Jeg bliver nødt til at jamme snart, Thomas. Bob. Eller jeg har stadig et par mag. Ved du hvad, jeg fortsætter bare. Det er bare mens vi har tiden, så kan jeg lige så godt gøre det. Ja, bare jamme, mand. Ja. Så er det ikke så lang tid, det er jo tyskudsmagasiner, ikke? Mhm. Det var en. Det var sjovt, det her der. Det er lidt dumt, du har taget... Altså, det passer ikke så godt sammen, tror jeg. Jeg skulle tage en anden gun med. Men hvis vi klarer den, så går vi da bare ind igen med en anden gun. Så tager jeg bare noget andet med. Det passer ikke så godt sammen. Jeg er klar. Altså, jeg havde stadig over halvdelen af mine magasiner tilbage, der var mere bare, så jeg ikke skulle jamme på et andet tidspunkt. Skal vi gå op igennem svalegangen? Ja. Du er forreste mand hele tiden heroppe. Lukker døren. Giver noget skramme bag. Kom med dig. Jeg lukker op her, når jeg lige har til at skramme. Kommer ind her. Jeg hører nogle løb. Jeg har bag os, by the way, hvis du vidste det. Skal vi gå ud imod dem?
Altså, vi er fucking tanks, ikke? Han skabs, der løber rundt. Jeg tror, han er ovenpå ham og skyder. Ud til højre, eller? Altså, ham. Der er nogen rolig en tæk, der. Jeg har lige en at tjekke. Jeg tvivl lige en granat ned. Det er nogen andre, der skyder fat af. Der er en i rummet. Det er klæret. Eller døren står åben, så vi kan komme ind. Der er en nede under resterne, hvis du ved, hvad jeg snakker om. Skud. Han er død, det var en skab. Har det, jeg sikrer bagud. Ja. Må jeg lige tjekke indskabet? Jeg skal bruge de der fucking okay, vaser det her. Det er bare det. Fuck det, jeg skal bare lige... Så vi får sådan en vase med ud. Det var der ikke. Der var Rubens. Prøv lige at putte dem med. Og dollars der. Er klar? Ja, skal gå... Hvorhen? Det er bare med dig. Vi kan bare gå ned med højre og klæde resten ud, hvis det er eller venstre. Nu er det, lad sweep locker. Lad sweep locker. Okay. Så... Men er der en herude, så sagde? Nå, jeg synes, jeg hørte den her. Jeg tror, man synes, man hører mange ting med dem her på. Mhm. Der er nede ved lockers. Nej, det er lige bag. Jeg lukker dig herude. Jeg går der bag os. Jeg går venstre. Hvor er det? Jeg er oppe ved vasken nu. Vasken ned. Ja, jeg er ikke så langt nu. Jeg venter lige på dig. Venstre clear. Der er en lukket her. Jeg kigger lige ud her, hurtigt. Der er ikke nogen skab i sådan noget. Der skal vi noget clear. Jeg synes, jeg er herinde. Fuck, hvor ud, jeg lukker lige. Hvad havde han? Jeg tror også, det var PMC. Jeg ser ham igen. Jeg tror, du fik en PMC nede bag en af... Jeg går ned under rundt, okay? Tror jeg tror også, jeg gør det. Åh, en havde skændt! Åh, han fik min arm! Jeg kaster en granat, Åh, jeg ved ikke, hvor den lande. Har det. Nedkæmpet okay. PMC. Jeg er nedkæmpet en PMC. Han er død. Er du okay? Jeg fik PMC'en, men han var ikke i... Kan du sikre? Ja, skal vi gå på i kontoret så? Kan vi godt. Jeg hører en ned ad gangen, tror jeg. Jeg tror venstre. Jeg kigger. Ser jeg ikke nogen? Jeg kigger ind i kontoret, okay? Har det. Ja. Okay. Støttes. Nu går den anden der. Jeg har også en arm, der skal fikses, når du lige er færdig. Jeg skal nok væk til starten. Det vil du nok være mere fucked up end mig. Han får mig rimelig godt op. Jeg ved ikke, hvad han havde. Det er pistolen. Jeg tror, han skød mig i benet. Jeg tror bare, han... Ja. Han bare fucking plukkede mig i benet. Det var den første der også, så jeg sagde. Han skød mig en gang i brystkassen, og så var han sådan, oh my fucking god, og så begyndte han bare at skyde til mig. Jeg har stoppet en blødning her, hvis du vil fix. Amaru. Jeg har ikke fikset færdig, men... Jeg fikser armen, så jeg, mit er meget kort, så skal jeg nok dække dig bagefter. Det er også det, jeg tænkte. Så er du fuldt op og kører. Det er faktisk okay, den her. Og jeg tænker også, hvis man møder ham der gutten her, altså rimelig meget gear PMC'en og noget, der giver ham de to skud, som han døde. Eller han døde nok efter det første. Jeg tænker, at vi kan gå ned til dem og kigge bagefter PMC'erne og loot dem. Ja. Fik en, fordi de blød. Hva? Der er ikke nogen grund til at skabes, de kan komme og loot dem. Nej, præcis. Der er to granater endnu. Det er som en nekrone. Jeg har allerede vendt mig til, at jeg ikke kan høre noget, men jeg er i kampvogn. Så det går nok. Sjovt nok. Er du en BTR 80, og så er jeg en BTR 82 A med den der kanon på, ikke? Fuck. Og der kommer en derude nu, ude på gangen. Kører på 3. Der er en træplade lige til højre for mig. Jeg er klar, hvis du vil fikse ild op. Jeg bytter med dig nu. Klar? Ja. Sendes. Ja. Bare så sjovt efter en rig hjemme hernede. Ja. Jeg kan til at skyde mine benene, så du kan ikke. Så der er en eller anden quest med det, så
Og sådan, du ved, så jeg skød ham i benet, så han sådan, han haltede sådan væk, sådan, og så fik han bare en frag, hvad var han? Level 1, lol, lol. Thomas. Han var level 1. Ej, han level 1. Ej, hvor du ordent. Ej. Så er jeg hører noget. Er du klar? Eller? Lige om lidt, så er jeg. Ej, det er nedover, det er nedover, tror jeg, fordi der er ikke nogen glasskår her. Hvor det var der sgu. Hallo? Hallo? Han åbner lige begge der, tror jeg. Okay? Jeg har det fint. Han åbnede den her dør, så åbnede han den anden, og så gik han ind ad den første dør alligevel. Nå, jeg er sikker om det. Han havde en Blackrock, dude. Han det? Take it, man. You deserve it. Jeg er næsten ikke... Jamen, det får jeg så plads til. Du har det heller ikke en, har du? Nej, jeg mangler også en. Jeg mangler den sidste også. Just take it. It's jeg fine. Tænker bare at skide ud med det her. Altså, gå ned ad den agtige der PMC. Jamen, skal vi gå ned og loot dem? Jeg står lige jammer, by the way. Det skal jeg nok ikke sige. Hvis jeg looter dem, så går bare ud, så har du en Black Rock. Så kan vi gå ind igen, hvis det er. Så er jeg ingen gang. Er du klar? Ja, jeg er klar. Ej, jeg synes faktisk, det er okay sjov. Jeg skal bare have en laser på den her. Der kan ikke ene med den, når jeg går med den sådan her. Jeg kigger lige ud. Jeg hopper ned. Okay, der. Jeg går forbi ham på trappen. Looter du ham? Nej, jeg tror ikke. Jeg hører ingen. Hvorhenne? Ja, så er det bare lys. Jeg synes, jeg hører en til venstre. Der er det. Klar? Ja, klar. Nedånder, ikke? Jo, jeg er gået ud af døren hernede. Der ligger i hvert fald en PMC over bag, ved ham skyder jeg, og du skyder også en derovre. Er det en PMC? Jeg kigger lige på. Nej, ved du hvad, han er lootet. Jeg tager PMC'en. Jeg skyder en PMC lige her omkring, gør jeg? Nå, men jeg skyder også på en. Ja, du skal ham helt derovre bagved, ham der ligger med... Oh, han jeg hører hende, jeg hører hende. 100% ind til højre. Han er i gangen herinde. Jeg har bæres. Jeg ved ikke om du vil... Jeg frækker ind her. Bag os også. Fanden er der en, der råber bag os. Ja, der ligger en død herinde. Bæres. Ja. Hvad fanden laver han? Jeg ser ham. Nu er vi bare mega dårligt eller hvad? Jeg mistede bare min skud. Nej, jeg lukkede det. Skal vi gå ind i tunnelen her, og så... Op! Hvad skal jeg? Han er min arm væk. Han er død. Åh, jeg kan ikke se ham, mand. Shit, jeg tager lige den her færge og sådan noget, Thomas. Ja, jeg kommer sikkert. Jeg tager også lige sådan en task, som du har. Fuck, de har egentlig noget okay shit, nogle af de her skabs her. Og granater, ja tak. Ja, jeg fragger også bare lige for at skræmpe dem væk her. Ja. Go away from our loot, you little fuckers, man. Shit. Nå, hvor er PMC'en henne? Han var her. Han var level 13, Thomas. Nice. Han hedder Willy. Han havde nok også en lille Willy. Little Willy. Ja. Jeg kalder min for George. Hvad kalder du din? Jeg smed en frag ind, og der ligger en død herinde, og jeg hørte en derinde, så jeg er ret sikker på, at jeg bare fragger ham. Jeg tror jeg skal have en player skal jeg ved det helt. Var der en, der råbte? Han sigtede sådan en og ud. Det ved jeg ikke. Måske. Jeg ved ikke, om vi skal gå ind og ud. Jeg har altså ikke ret meget ammo, død. Ja, vil du bare... Jeg vil gerne ud. Okay, vil du bare gå ud? Ja. Skal jeg lige... Kan også... jeg lige tjekke? Så har jeg den sidste herover, og så kan vi bare... Jeg, har et mag, og så har jeg nogle halve. Ja, ellers så kan du få en fad. Don't give a fuck. Jeg vil bare gerne have den her vest. Ja, jeg forstår det godt. Den er næsten svær at finde en fuel condition. Ja. Ja. Ja, fuck de sidste. Har du tjekket nogen af dem her, for ellers så tager jeg dem? Nej, det har jeg ikke. Fordi så kigger jeg lige på dem. Har du en ekstra gun med derude også? Nej. Han har en AK-74 her, hvis det er. M. Ja, okay. Har PMC'en her, det tag kan du også tage det... Det er dit kill. Ja, vi kan bare få den, når vi står derinde og extractor, hvis det er. Jamen, jeg har ikke taget det endnu, så det ligger bare stadig i hans tag om ham her. Jeg kunne bare kigge imens, så tror jeg sgu, der kommer en... Jeg vil bare have en pistol i den. Sådan der. Har du taget det tagget? Ja. Let's go. Det var herinde, han ligger død herinde. Nej, det er ham her lootet. Ja, jeg kommer ind. Jeg tjekker ham ind. Ja. Jeg tror, ja, det er to våben og sådan noget, en pladskab. Jeg smed bare en granat ind til ham. Jeg har faktisk tjent alt det hjem, jeg har brugt og sådan noget i armor. Han havde sådan en armor-ting. Vil du have den?
armor til? Han havde en round. Nå, ja, shit, man, ja. Jeg smider den lige her. Har det. Og jeg tror lige, den faldt igennem. Kom. Jeg kan ellers op. Det er også lige meget nervøs, der. Jeg har lige smidt den på fuld min. Altså, det er nok en dum idé, egentlig. Så bruger jeg bare lige altid skyde på sådan en. Der er ikke nogen herinde. Pusher videre igennem. Der er ikke åbent. Der er ikke nogen. Jeg unlocker. Ja, sikker. Ja. Okay. Nice, dude. Ja, så skal bare ind igen. Det er bare de der, jeg tror de koster 30.000 for 20 skudsmagasin for den her. Ja. Jeg fik en okay ting. Jeg har sådan virkelig nogle lorte level starter på Factory der. Mm-hmm. Jeg synes også, det er det, alle folk starter. Og jeg så nogle af de nyeste. Jeg fik 9. 1 bær og 8 skats. Nice, jeg fik 6. Nice.